ja til konspirationsteorier. Hvordan kan det sammenlignes? Jamen altså, konspirationsteorier er jo efterhånden blevet alt, hvad der afviger fra den almindelige måde at forstå verden på. Ja. Hvis du begynder at sige, jamen jeg tror på det her, og så kan folk bare sige, jamen det er jo konspirationsteori. Og det gælder egentlig for mange ting. Men man kan sige, altså hvis man skal kigge på samfundet, og kigge på det her med at kalde ting for konspirationsteori, fordi jeg bliver også kaldt konspirationsteoretiker, selvom jeg faktisk prøver at passe lidt på at få fakta frem. Det er, at der var en fyr, der hed Michel Foucault engang nede i Frankrig, filosof, som sagde, der prøvede at studere, hvordan bliver magten styret, og han havde et begreb, der hed governmentality. Og det governmentality gik egentlig ud på, at man laver noget, der hedder diskurser, og diskurser er sådan set rammer for, hvad der er tilladeligt at sige, hvad er der tilladeligt at gøre inden for et samfund. Og lige så snart man bevæger sig uden for de diskurser, så bliver man latterliggjort. Det kan være ved at sige, at man er psykopat, eller man er sindssyg, eller man er konspirationsteoretiker. Så hvis samfundet gerne vil have, at folk skal tro, at det er Helle Thorning, som er den mest magtfulde her i Danmark, jamen så hvis der så er en anden, der går ud og siger, jamen jeg tror altså også, at dronningen har noget magt, jamen så bliver man hurtigt gjort til konspirationsteoretiker, fordi det du lærer inde i skolen, det er, at Helle Thorning er den øverste i Danmark, og dronningen har sådan set ikke noget reelt magt. Nu sidder i et statsråd, men igen, jamen, så kan man give sådan om, jeg tror måske, der kan der sagtens være et helt statsråd også. Men i bund og grund, så hænger det sammen, fordi at det er noget, som folk ikke rigtig har lyst til at kigge på, tror jeg. Altså, de lever inde i en komfortzone, hvor at alt skal meget gerne være lige til, og man skal gerne kunne forklare det meste, og de vil gerne have en simpel verden. Lige så snart verden bliver kompleks, så tror jeg, at nogle mennesker står af, og den måde, de står af på, det er ved at bruge det psykologiske udtryk, der hedder kognitiv dissonans. Det vil sige, de lukker simpelthen bare af over for det, og så siger de, det er konspirationsteori. Det er lidt det samme, som når jeg tager min smøg og tænder en smøg. Jeg ved godt, det er usundt, men jeg vælger at bruge min kognitiv dissonans, og det bruger vi alle sammen. Alle mennesker bruger den her måde, som psykologerne kalder kognitiv dissonans, til at lukke af for det ubehagelige. Og jeg ved jo godt, det er usundt, men jeg tænder alligevel en smøg, og dermed så gør jeg jo noget, som jeg egentlig godt ved er forkert. Og jeg tror, at folk for at beskytte sig selv, så er de nødt til at kalde noget for konspirationsteori, fordi ellers så bliver verden for usikker for dem at leve. Okay.